Kasper Stenbak, fodboldjournalist, chefredaktør på Dossier og meget andet. Ja. Du står herude i Københavns Lufthavn og skal afsted til det forjættede land, VM i Rusland. Vi har jo fokus på en snæver kreds af spillerne. Kvist og Fischer, hvordan kommer de til at gøre det? Jamen, der er ingen tvivl om, at Kvist kommer til at spille en nøglerolle på Ohio-Reiters mandskab. Altså, vi ved jo alle, særdeles jer, der følger FCK, hvordan han har haft det i det her forår. Ikke særlig meget spilletid, men Ohio-Reiters har bare en stor fidus til ham, og han har særlig en stor fidus til ham, fordi han har den her relation til Delaney. Og det er noget, Ohio-Reiters går meget op i, det er de her relationer på holdet. Så Delaney-Kvist-relationen skal der meget til for at bryde i startopstillingen på det danske hold. Heldigvis gjorde Kvist det godt i den seneste kamp mod Mexico. Han var ikke så meget under pres, men han slap rigtig, rigtig fornuftigt fra det, også i boldomgangen de fleste gange. Fischer har samme rolle, som han havde mod Mexico. Han er nok en joker. Det så ud som om, at Brathwaite er lige en tand over ham i hierarkiet som indskifter, også fordi Brathwaite kommer med det, som ingen andre spillere på det danske landshold har, nemlig hurtighed i særklasse, ikke? Men Fischer skal nok få sin spilletid dernede, det er jeg sikker på, men klart som indskifter. Og i landsholdssammenhæng, der er han angriber? Det er han. Han er en af kanterne i hvert fald, ikke? Altså det er venstre kanten som udgangspunkt med enten Dolberg eller Nikolaj Jørgensen i midten, ikke? Tak skal du have. Så.